velkommen, Linse, Gekko og Sigmund. Tak, Jes. Hvem af finalisterne glæder du dig allermest til at se? Ja. Christian. Hvorfor siger du det med den henførende? Han er så sej. Så er han fucking smuk. Altså ærligt talt. Det er rigtigt. Vil du stille op næste år? Det gør jeg, og jeg twerker. Ja, det vil jeg gerne se. Så skal jeg se det. Sigmund, er det rigtig X-Factor? Det er revolutionerende for dansk X-Factor. Hvis det var i USA, var det intet nyt. Men vi lever i Danmark, og vi lever i jantelovs gråvejr. Det der, det er nyt, det er underholdende, og det skiller sig ud. Og det var det fedeste der overhovedet at se i Five Chair Challenge historie i Danmark. Det er jo tit vinderen, der ikke rigtig får noget ud af det, men dem, der kommer på nogle andre. Exactly. Det handler virkelig om, hvad du gør med det bagefter. Hvor meget også du om du selv er på. Præcis. Og vil det her. Lige præcis. Ja. Fordi X-Factor er ikke bare, så er du en stjerne. Der er så meget hårdt arbejde og så mange ting, du skal videregøre efterfølgende. Hvem tror Christian vil? Gør det i den grad. Men jeg elsker dem alle tre. De er alle tre Jeg elsker kun Christian. Vi har alle sammen hånden. Vi får se